Velkommen til Fænomeno i Ishøj Bycenter. Hej, mit navn det er Natasja. Jeg arbejder her hos Fænomeno i Ishøj Bycenter. Her hos Fænomeno der serverer vi både burger, pasta, salater. Vi har også noget for vegetarer, noget for børn, så vi har lidt forskelligt og til enhver smag. Vi er kendt for vores lækre burger og italienske pastaretter, og her hos os der får du meget for pengene. Her hos Fænomeno, der har vi nogle hyggelige omgivelser, som passer både til fødselsdage, familiefester. Hvis du bare kunne tænke dig at tage din kæreste eller mor og far med herop, så har vi nogle hyggelige omgivelser heroppe, som passer til alle selskaber. Vi går rigtig meget op i at yde den bedste service over for vores gæster. Vi står altid klar med et smil og til at hjælpe. Vi er en oplagt mulighed til dit næste arrangement, uanset om det er en barnedåb, en firmafest, så er vi klar til at hjælpe. Vi ses i Fænomeno i Ishøj Bycenter.